Peter Plys henne? Herinde på Evas værelse. Min datter græder. Så helt herover til mig. Godt, Diva. Jeg vil undlå katten. Ja, du skal jo slå katten af tønden snart, ikke også? Ja. Når katten kommer. Ja, når katten kommer, så skal du lige slå den af tønden. Ja, når den er død. Ja, Det er rigtig sjovt. Ja, det er rigtig sjovt. Kan du så også slå den på tønden, så du kan blive kattekonge? Ja, når katten kommer. Hvem er du klædt ud som, var Eva? Hvad? Hvem er du klædt ud som? Hvad hedder du? Eva. Jamen, hvem er du klædt ud som? Barbie. Er du Barbie? Hvem er Jeppe? Hvad hedder Plys? Leger Peter Plys med børn? Ja. Hvad? Jeg vil komme ud. Du skal lige passe på, så Jeppe han kommer forbi, Eva. Ja. Kan du lige flytte dig, så Jeppe kan komme forbi? Så løb bare ind på værelset igen. Kan I det? Ja. Godt.